Mit navn er Kai Finster. Jeg er 45 år, og jeg er lektor ved Aarhus Universitet. Jeg er ansat som mikrobiolog på Biologisk Institut, og mit job går ud på at undervise og at forske. Altså, det er egentlig lidt tilfældigt for at blive mikrobiolog. Altså, da jeg startede på biologi, var det slet ikke min intention at blive forsker. Det kom egentlig da jeg begyndte at lave speciale. Man er jo som forsker ofte lige på kanten af det, man ikke ved. Og det kan selvfølgelig være en stor frustration, når man ikke rigtig synes, man kommer nogen vegne, fordi tingene bliver for komplicerede, eller de metoder, man bruger, ikke slår til. Men hvis det endelig lykkes en at ligesom komme over til et nyt område, hvor man kan mærke, at nu har man opdaget noget, som ingen anden har set før. Det er egentlig den største udfordring, der ligger i at være forsker. Den største tilfredsstillelse. At man er den første til at se et eller andet. For mit vedkommende som mikrobiolog, at jeg ved, at det her, den her mikrobe, som jeg nu har i mine flasker eller på mine plader, den er der ikke andre, der har kigget på før. Det er mig, der har den her for første gang i hænderne. Den har selvfølgelig været ude i naturen i måske milliarder af år, men der er ikke andre som mig, der har undersøgt den før. En god arbejdsdag er en dag, hvor der er en forskel mellem morgen og aften. Altså, hvor jeg synes, jeg har lavet noget, som er noget nyt for mig. Altså, de dage, hvor man bare føler, at man flytter papir fra et sted på skrivebordet til et andet, det er nogle rigtig forfærdelige dage. Men altså, hvis jeg enten får gjort et stykke arbejde færdigt, eller får påbegyndt noget nyt, eller finder ud af, at de eksperimenter, jeg har sat i gang, de har fungeret, skriver en artikel færdig og sender den afsted, og den slags ting, det er nogle rigtig gode dage. Altså, anerkendelsen blandt kollegaer er en stor drivkraft for ens arbejde. Det allerbedste ved mit job, det er egentlig, når jeg har arbejdet med noget i længere tid, og jeg så kan sige, nu har jeg forstået det her. Nu ved jeg, sådan og sådan er det.